Nu kommer kvinden i buret. Hvad fanden er det med dig, Carl? En kronisk skrædder. Din makker er død, min bedste ven, han er blevet lam. Jeg kan meget smile. Jeg kan ikke sende dig tilbage til drabsafdelingen. Justitsministeriet har givet sådan lidt penge til at åbne en ny afdeling. Afdeling Q. Jeg prøver at finde ud af, hvad der skete med Merete. Jeg tror ikke, hun har været ud. Er det ikke ligegyldigt, hvem hun gik i seng med? Ikke hvis han slog hende ihjel. I er suspenderet begge to. Jeg bliver nødt til at fortsætte.